Hej med jer. Jeg vil fortælle lidt om overfladeareal til volumenforholdet, altså det jeg forkorter med OV her, altså hvor meget overflade er der i forhold til volumen. Og jeg har lavet mig et lille forsøg her. Det er altså 2 plastikposer med varmt vand, der er præcis en halv liter i begge poserne. Poserne de er hældt op fra den samme elkedel, så vandet er præcis lige varmt. Det er 85 grader varmt, det her vand her, og den her over 86 grader, så det er 85-86 grader. Den eneste forskel på de her to her, det er, at knuden er bundet tæt på vandet her, og her er der langt ned til vandoverfladen. Så nu går forsøget simpelthen bare ud på, at jeg lægger dem ned her, breder den her ud så godt den nu kan, og den her den breder jeg også ud så godt den kan, men den her den er jo noget mere samlet, fordi knuden var tæt på vandet. Så nu er det bare at se på, hvor hurtigt de bliver afkølet hen over min lille snak heroppe. Så 85 grader varmt var vandet nu, det kan vi lige skrive op, så vi kan huske det. 80 grader Celsius. Okay. Så det bliver spændende at følge. Det vender vi lige tilbage til. Så prøv at se. Jeg har mig en celle her, og inde i cellen er der jo blandt andet mitokondrier og alle mulige andre ting. Så cellerne de skal lave en masse processer, og til det der skal de jo bruge nogle ressourcer. De skal bruge noget ilt og noget glukose, for eksempel inde i mitokondriet til at lave respiration. Så er der nogle affaldsprodukter, for eksempel noget CO2. Når en celle den arbejder, så udvikles der også varme, så den skal også af med varmen. Så det vil sige, at der er nogle ting, der skal ind i cellen og forlade cellen. Og det er klart nok, at ilt og glukose og CO2, jamen det er noget med noget diffusion og noget transport hen over cellemembranen. Og varme, det er simpelthen sådan noget varmeledning ud over cellen også, ikke også? Så det vil altså sige, at de ting, der skal foregå, det skal foregå hen over cellemembranen. Det er jo klart nok, altså hen over overfladen på cellen. Så det er klart, at hvis der er et stort overfladeareal på sådan en celle der, så øger det diffusionen af ressourcer og affaldsstoffer ind og ud over cellemembranen, og det vil også øge for eksempel varmeafgivelsen fra sådan en celle, som har det varmt. Det kunne fx være en muskelcelle, der stod og arbejdede. Muskler de bliver varme, når de arbejder. Så skal det af med varmen. Så det vil sige, at vi vil gerne have et stort overfladeareal. Altså. Så kan man sige, jamen altså et større overfladeareal vil jo altså øge cellens effektivitet, fordi så kan de her processer jo gå hurtigere. Så hvordan øger vi overfladearealet i forhold til volumen? Og det kan vi gøre på nogle forskellige måder. Den ene måde, vi kan gøre det på, det er ved at ændre form. Og i virkeligheden, så skal vi bare væk fra den runde form. Fordi at det er sådan, at den runde form er faktisk den form, hvor det er, at man har det mindste overfladeareal i forhold til volumen. Så hvis det er, at den kommer til at se ud på en anden måde, og nogle celler de får sådan nogle dendritter på sig, eller sådan nogle foldninger, og her kan I nok se, at den har et meget større overfladeareal, den her celle her, end den der celle. Cellen kunne også gøre sig flad, altså blive fladtrykt, og så vil man også få et større overfladeareal. Og man kan sige, det er jo faktisk det, jeg tester her. Her har vi altså noget, der er mere rundt, og her har vi noget, der er mere fladt. Så ifølge det, jeg står og påstår her, så vil i hvert fald den runde form have sværere ved at afgive sin varme i forhold til den her, som har et større overfladeareal. Og det er jo fordi, altså, når vi får et større overfladeareal, så er der et større areal, hvor vi kan komme af med varmen, for eksempel. Der vil også være et større areal, hvor vi kunne lave diffusion hen over cellemembranen, hvis det var det, vi gerne ville. Det andet, man kan gøre, det er, at man kan gøre sig mindre. Og det er lidt mere mærkeligt der. Så hvis en celle, der er stor, bliver sammenlignet med en mindre celle, så vil den mindre celle faktisk have et større overflade til volumenforhold. Det vil altså sige, at desto mindre, desto større overflade i forhold til volumen. Og det er sværere at forstå det her. Så lad mig prøve at forklare det. Jeg har lavet sådan et terning-eksempel herover. Det er lidt nemmere at forestille sig, når det er firkanter, vi snakker om. Så her leger jeg, at min celle den er nu blevet firkantet. Så her har jeg en celle med en kantlængde på 1 mm, alle siderne er 1 mm. Det vil sige, at en overflade på terningen er 1 kvadratmillimeter. Så hvis jeg skal regne volumen ud af terningen, så er det jo 1 gange 1 gange 1, det er altså 1 kubikmillimeter. Overfladearealet vil jo være 6 sider af 1 kvadratmillimeter, altså 6 gange 1, det vil sige 6 kvadratmillimeter. Så kan vi regne ud, at overflade til volumenforholdet er 6 til 1. Og det kan vi jo også bare se, at der er 1 kubikmillimeter, der har 6 sider på sig. Vi kan se de 3 af dem her, de 3 de er jo så på modsatte side. Så det giver meget god mening, at der er 6 gange mere overflade, end der er volumen. 6 til 1.
Hernede så har jeg så fordoblet kantlængden til 2 mm, så arealet her er så 2 gange 2 kvadratmillimeter. Så lad os prøve at gøre det samme. Vi kan regne volumen ud af terningen, det er så 2 gange 2 gange 2, det er altså 8 kubikmillimeter. Det kan man også tælle sig frem til. Man kan se, at der er 1, 2, 3, 4 på forsiden, og der er også 4 på bagsiden af terningen. Det er altså 8 kubikmillimeter. Overfladearealet. Ja, en side, den var jo 4 kvadratmillimeter. Så det vil sige, at da vi har 6 sider, så er det 6 gange 4, det er altså 24 kvadratmillimeter, som min terning den har til overfladeareal. Så det vil sige, hvis vi gør det samme igen, så hvis vi ser overfladeareal til volumen, det er altså 24 til 8. Så hvis vi lige forkorter med 8 på begge sider, altså dividerer med 8 på begge sider her, så kan vi se, at det er det samme som et overflade til volumenforhold på 3 til 1. Så det vil altså sige, at nu er forholdet faldet. Så det vil sige, at vi har kun 3 gange mere overflade i forhold til volumen på den her terning, end vi havde på den lille terning. Så det vil altså sige, at overfladearealet er altså faldet i forhold til volumen. Den er altså blevet halveret her. Og man kan faktisk også godt se det, hvis man lige kigger på den her, fordi her, det her hjørne her, den er jo også 1 kubikmillimeter, det hjørne, der er her. Og hvis vi ser på, hvor mange overflader der er på den, så er der kun 1, 2, 3 overflader. De andre 3 overflader, de vender jo ind imod de andre terninger, så der er jo ikke noget overflade på bagsiden af det, vi kan se her. Så her kan vi simpelthen tydeligt se, at der er mindre overfladeareal i forhold til volumen på den store terning i forhold til den mindre terning. Så det vil altså sige, at en celle ved at være mindre vil den have et større overfladeareal, end ved at have et stort overfladeareal. Kroppen udnytter faktisk den her funktion her med at øge overfladeareal de steder, hvor vi skal optage og afgive nogle ting. For eksempel lungernes overflade, hvor vi skal optage ilt og afgive CO2. De har faktisk et overfladeareal på 70-100 kvadratmeter. Så hvis man tog mine 5 liters lunger, som jeg nok har, og glattet ud, så vil det fylde 70-100 kvadratmeter. Det er jo altså et fodaftryk på størrelse med et hus. Det er jo et kæmpestort areal. Men det er jo fordi, der skal diffunderes en masse ilt og CO2 hen over overfladen, og det kan det, når det har et stort overfladeareal. Det samme med tarmenes overflade, der skal jo optages en masse glukose og fedt og proteiner, der skal også afgives nogle affaldsstoffer til tarmen. Så de har altså også et kæmpe stort overfladeareal, altså 30 kvadratmeter. Og det er igen det her med, at så kan vi bedre optage og afgive næringsstoffer. Så det giver rigtig, rigtig god mening. Yes, så det var egentlig det. Nu skal vi lige tilbage til forsøget her og se, om vores hypotese den passer med, at hvis det er, at vi bare har det samme volumen, men ændrer form væk fra rund, så giver det et større overfladeareal, og så kan vi bedre for eksempel komme af med varmen. Så her har jeg jo eksemplet med det store overfladeareal og med det lille overfladeareal. Så jeg prøver at kigge på den runde her. Den er 76,5. Og den her over 65,2. 10 graders forskel. 75 grader. 65 grader. Så det passer altså. Den her den bliver meget hurtigere koldere, fordi den har en større overflade, hvor den kan lade varmen komme væk. Vi kunne også godt sammenligne det med diffusion. Altså optagelse af ilt eller CO2. Det ville også gå meget hurtigere med en celle, som havde et større overfladeareal, end en, der var mindre i overfladearealet, altså mere rund. Yes, så det var det meget avancerede forsøg her, der i hvert fald demonstrerede, at det her med at ændre form væk fra rund, altså det samme volumen, men bare med et større overflade, det har også en stor effekt. Godt. Jeg håber, I lærte et eller andet omkring overfladeareal til volumenforholdet. Tak fordi du så med. Vi ses venner. Hej.